Og det løb godt lige der. Nå. Jamen, jeg tager lige chancen for at filme her. Dennis' seje taske her. Prøv at se, hvad han har i her. Og bag låg nummer 1, der ligger... Bag låg nummer 1 ligger en Twin Evo her. Ja, ja. Vi prøver igen. Vi prøver en gang til. Bag låg nummer 2 ligger... En katapult. Der ligger helt bagved. Jackpot. Steel Trout 2 240 625 gram synkende maracas og rulle op på sådan en. Look at this, very nice. Klippe, klippe, så er vi klar næsten. Kom til at knække din stang, Dennis. Da-da-da-da-da-da. Så hvis han har gjort det rigtigt. Det har han ikke, men vi prøver. Dennis, hvad er det for noget tjuskværk, det her? Lige tilbage til... Det derude kan du ikke slå et stykke, Frederik. Det der, det er ikke godt nok. Så skal vi bare have fire af de der huller der. Vi skal have flere af dem. Vi skal i hvert fald have to huller. For helvede, du binder nogle ringe knuder, det gør du. Hvad? Du binder nogle ringe knuder. Hvad er? Jeg ved ikke, om det er så ringende. Lige det var sådan en væske mod knude, du laver. Se, det gode ved det, vi laver der, ikke? Og med en masse spektakel der. Er i hvert fald ingen fisk, efter han har lavet det der, det er helt sikkert. Der er ingen fisk i den ende af søen her længere nu. Nej, nej. Vi kan godt komme langt ud. Vi er nødt til at have fisk over på den anden side af. Ja. Hold kæft. Virker det der at rive der med at få isen op nu, så? Det virker rigtig godt. Ja. Så ser vi, der falder lige ned igen bagefter. Det ser meget godt ud. Jamen, fordi du bare står og flyver, jo. Ah, ja. Ja, jo, men ideen er da meget god. Okay. Jeg skal bare have en stang ud med sådan her. Jo, fandme jo da. Så vi kan komme videre. Vi kan godt køre to ud af det hul, det står på. Altså, det første gang, hvis vi risikerer at fange noget, så er det et kæmpe problem at lave. Ja. Hvor kæft, jeg har allerede fået varme. Ja, det kan bare være gang fryst, så kan vi bare begynde at lave huller. Så er vi forberedt. Så er rørene samlet. Så skal vi lidt bait på en af stængerne. Så går det indenunder. Sådan der. Så er det sikkert fast. Og lad os se lidt på nemmerne i den her. Sådan
Vi skal gå hen og lure, om der står nogen. Der er et udløb herovre. Altså, vi har hørt fra upålidelige kilder, at her plejer at være godt. Jeg har også været forbi nogle gange, hvor jeg ikke har kunne komme til at fiske. Der har altid sagt nogle tysker her. Og jeg ved ikke, om det er, fordi der er lidt smule dybere her, eller... De siger, at det skulle være et okay sted. Det, der tiltaler mig rigtig meget, det her hen, der er et udløb. Om... De der udløb, de plejer fandme altid at være gode, altså. Der sker lidt, og der er ikke meget hul i isen herovre. Der er ikke møg og fisk på her. Men man kan se der er strøm i vandet i hvert fald derude. Det er helt sikkert. Der sker et eller andet. Yep. Vi har lært sådan nogle kombier. Der er en eller to binmarten på, der sidder bare lige nippet fast i hovedet på binmarten. Og så har jeg en hvid, grøn carbet på. Nedenunder jeg bare lige vippet rundt om krogen. I håbet om, at det hvide her, jeg synes vandet ser meget mørk ud her. Bunden ser meget mørk ud her. Det hele virker meget mørkt, så måske sådan en lys bait på den mørke bund, og det er rigtigt. Så det håber jeg på i hvert fald. Nu må vi se. Der er masser af gydefisk heroppe, mørk fisk, og de er fuld af rogn. Så det skal prøves den røde powerbait her med rogn duft i. Jeg håber det kunne være en af de der ting, der kunne gøre forskellen i dag og få rogn af. Så jeg skal have en chance. Så har jeg fra os selv af, der har vi en med ørepilleduft. Og den lugter altså ørepiller, den er funky den her. Den skal jeg lige prøve af, den er lidt speciel. Måske er det en hit også, den skal have en chance også i hvert fald. Er den lige nok nu? Den er meget, meget, meget tæt på at være perfekt lige nu. Ja, jeg synes du har lært et flot stykke arbejde. Skal vi ikke prøve at se, om vi kan fiske lidt også i dag, så? Vi skal have lavet syv huller mere, jo. Altså, længe du larmer sådan der, så tror jeg ikke, at det er... Det bliver så meget. Nej, nej. Jamen, jeg har kondens i noget med farvebæltglas, så det siger også lidt, at tasten er bare generelt varm, mand. Hæ? Ja. Jeg er skrald på, der er alligevel dejligt varmt her.
Hov, der er hvid. Din stang vil ryge i vand. Jeg har ikke rørt ved den. Seriøst, der er hvid. Må jeg have lige et hug? Du sagde det bare, du. Er det rigtigt? Ja, 100. Kæmpe hug var det lige. De er gode, man. Så kan man også bedre snakke, når man går rundt. Det er den bedre kage. Mm-hmm. Er min stang røget i vand, eller hvad? Nej, jeg er endnu. Jeg tror ikke, du skal være bange for, at du skal bide. Her kører jeg ned af dem. Her kører jeg ned. Hvad sagde du, det eneste sted, han kunne sætte fisk i? Her kører jeg ned og kaster dem i. Nå. Det var til børnefød. Den er jo næsten isfri. Regner det, eller det er bare så mange fisk, der er den, ikke? Hvad var? Nej, fisk, man. Prøv at kaste en kæsebom ud, så skal du bare se, der er fisk der nede. Nå, ikke hajer. Måske hundestejlere. Jeg synes bare, jeg så nogle lyse platter bevægt rundt dernede. Mm. Det er da fint lille hytte sted. Ja, så er der nogle hytter, man kan blive læge ved. Ja, hvis det regner, ikke? Hvad? Man kan ikke komme ind med sine stænger, men man kan i hvert fald. Nej, ja. Mm. En dejlig størrelse. Jeg elsker den her størrelse, så er det tomretter. Jeg er relativt hurtigt at finde, sådan lige få fisket lidt af og finde ud af, hvor er de henne, ikke? Det er jo det. Mm. Jo, herovre sagde vi sidste gang. Ja. Men det er bare længere ud til midten herfra. Ja. End derovre. Ej, der er vel ikke længere ud til midten herfra end derovre. Ja. Du mener øen? Ja, nej. Vi må blive enige om. Der er lige langt ud til midten. Nej, nej. Okay. Nu er din stang på vej ved vandet. Ja. Jeg skal lige være med det. Ja. Det er jo sjovt at se hernede, hva'? At der er ikke meget is på. Man kan også mærke, at det kolder herovre, ikke? Mhm. Vi sidder altså lidt mere behageligt over os. Over solen, hva'? Men det var en af de ting, du sagde. Der er ikke meget mere end 2 meter. Ja. Der er kun en halv meter der i hvert fald. Mm. Ja, du kan se bunden. Ja. Du må være lav inden det her. Men det skulle være dybest ude midt i. Og så er der en eller anden, der sagde, åh, der er 5 meter. Oh. Ja. Det kan godt være, der var det engang, man gravede det. Men Carsten, han var ude og prøve med glas, og så det der, hvad det her, fedtekile, ikke? Og der kunne han måle dybden af, der var altså ikke, var ikke 3 meter i hvert fald. Okay. Helt stille og roligt. Okay. Der var bare lidt der, det så. Så ligger nu i udløbet, det er måske et godt sted. Jeg gider at spænde linen op, så den ikke kan være det her lækker på isen. Så fryser den fast lort. Og der er baitrunner på den, så du klikker bare den bagerste tilbage, så. Det er bare. Så det er en ny bait, orange bait, ja. Med mere duft i. Ja. Det er den bait forårsager. Ja, og så tættere på overfladen. Ja, en meter og 20 fra bunden. Men vi er helt nede på, jeg tror jeg er 40 cm fra bunden af. Men det er sjovt, vi har kunnet høre fisk, der rammer op i isen. Ja, det så var op dunk, siger det så lige. Ja. Men det er op på modsatte side, ikke? Ja, det lyder som om, det kommer op. Derovre, ja. Så var det lige op, så dunk. Tosset fisk, mand. Isfiskeri skal foregå i en sø, man kender.
Ja, ja, lad være med at tage et sted hen, hvor I ikke kender. Det er vigtigt, at man kender nogle af de der hotspots, og man kan skubbe den ind og lægge den ned i en af de der hotspots rørene, fordi at vi fisker i blinde, fuldstændig blinde. Vi ved heller ikke, hvorfor en bait der virker. Vi prøver også bare frem, og alting tager bare mindst 5 gange så lang tid. Ja, altså bare for at skifte bait, altså det går en halv time inden du får skiftet bait. Det er... Den er søm til... Der er fisk! Den er fedt! Den er da kun kommet lige i vand, mand. Nej, det er løgn. Hvor så du ikke, hvor langt der var svømme fra? Nej. Nej, den er der, mand. Nej, den skal bare derovre hjemme. Hold kæft, mand. Jeg troede, det var fordi... Første gang, så troede jeg, det var dig. Nej! Jeg trak den tilbage. Kom derovre med den igen. Jeg tager den knude. Og den er næsten taget af stangen med hen under is, det havde den, er det ikke rigtigt? Det var helt vildt, mand. Kæft, der var skrald på, mand. Nej. Skal jeg gøre noget net klar, eller hvad? Der er rigtig tæt på nu, altså. Der er bare skrald på. What the fuck? Ja. Han tog bare lige ind over her, så. Al mit er også dit, så giver den bare gas. Jeg har lige nappet en pæn en. Cheese. Og på vinmarten. Hun stikker der af rør her. Desværre så er det altid sådan, så har kameraet lige løbet til at strømme med den anden, det var bad luck, men vi prøver igen. Vi prøver sgu igen. Du har også hugget et par gange igen. Altså vi skulle nok, det var bare det vi skulle gøre en hel dag måske. Det er den bilmarken kasse ud der.